jeg hedder Andrea, og jeg er 14 år, og jeg har skrevet en novelle om en hånd. 1. Hånden kravler ind i et hvidt landskab. Den kan fornemme alle farver. Hånden bruger dag og nat på at finde hjem til sin krop. Men lige meget hvor den leder, finder den det aldrig. Hånden kravler gennem sneen. Den har fået hudafskrabning af at slæbes over asfalten. Gule og blå mærker, der er ved at være forfrysninger. Den prøver så hårdt at komme frem, men den er så hårdt kvæstet, at den snart ikke kan gå mere. Hvor skal den kravle hen, når der ikke er flere steder at lede? En hånd uden sin krop er sådan en kande uden kop. Uden kroppen vil hånden aldrig blive lykkelig. Hvis hånden kunne få det, den ønsker sig mest, at komme hjem. Selv hvis hånden fandt en ny krop, ville det aldrig være det samme. En hånd bliver knyttet til sin første krop, som en gravid kvinde bliver knyttet til sit barn. Hånden vil dø, hvis den ikke snart finder sin krop. Det vil være den værste død af alle for en hånd, at dø uden sin krop. Hvis nu hånden kommer for sent, kan det være, at dens krop har fundet en ny. Hånden vil ikke have været død af at være væk fra sin krop. Den vil dø af sorg. 2. Kroppen leder efter sin hånd. Den hånd, der blev hugget af for så lang tid siden, men kroppen leder stadig. Kroppen håber ikke, at hånden har fundet en ny krop, og hvis den har, vil kroppen blive knust. Men hvor skal kroppen lede? Den har snart ikke flere steder eller penge til at lede. Kroppen har ikke mere energi, for den hverken spiser eller sover. Den slæber sig afsted over fortovet og leder. Kroppen vil kunne fornemme, når hånden er i nærheden, men der har ikke været noget tegn på, at hånden er der. Kroppen kan næsten ikke gå for alle de vabler og sår, der er kommet under fødderne, som skoene skulle have beskyttet. Men de havde været helt slidt af at være brugt 24/7. Kroppen går videre til næste by i håb om at finde sin hånd der. Men den ved, at hvis den har for høje forventninger, og hånden så ikke er der, vil kroppen blive endnu mere knust, end den er i forvejen. Kroppen siger altid til sig selv, at i den næste by finder den sin manglende hånd. Men for det meste er kroppen nødt til at blive skuffet. Men i det kroppen kommer ind til byen, føler den en magisk følelse indeni, og den ved, at hånden er her. Det er som om, at den magiske følelse bliver større og større, jo tættere på den kommer på sin hånd. Da kroppen endelig får øje på hånden, spurter den afsted. Den når hen til hånden i en fart, tager den op og sætter den fast på det sted, den før har sat.